Bluebot-robotten kan programmeres på mange måder af børn på forskellige alderstrin. I modsætning til Bebot styres den via Bluetooth. Børnene kan programmere korte logiske sekvenser og lære programmeringen på en sjov og ansporende måde. Barnet starter med at lære at trykke på knapperne på Bluebots ryg og styre robotten frem, tilbage, 90 graders drejning, pause og stop. Barnet kan bygge et program med få enkle og logiske trin. Med tactile reader-læseren går barnet til næste trin og sætter